Og det er så boring af Hauyen 125. Så er der rullet skrue. Jeg tager lige en ekstra. Og jeg er helt sikkert, der er hele vejen igennem. Det er ren kriminelt det her. Jeg er spændt på at høre, hvordan den lyder. Uden luftfilter. Så i morgen, så kommer dine elever og siger, at de har set, at du har båret din knallert op, fordi de har set det inde på motorcykelgalleri. Nej, det har de ikke. Så skal vi lige have nøglen til supermaskinen. Så løs den har lægger. Nu er det en 125 kubik en halv. Så vi kan starte den ikke. Så kan vi i øjeblikket. Jamen altså. Vi har olie på, og der er... Ja. Vi har så rød. Og her. Nå. Efter fik en anden lyd. Så, nu lyder det som en Texas havefræser med boreudstødning. Prøv at høre, det lyder sgu da skide godt. Ja, Perfekt. jeg må nok sige.